Erklærer du dig skyldig? Det tror jeg også godt, du kan. Martha? Jeg tror, der er noget, vi skal tale om. Nu tror jeg godt, Johanne med god ret kan sige, at det ikke er hende, der er rodet på hendes værelse. Hva, Martha? Du er, om jeg så må sige, taget på fersk gerning. Fortryder du? Nej, ikke rigtigt. Ja. Martha er jo begyndt at kravle rigtig hurtigt i dag. Og det ser vi så resultatet af. Far har måske ikke været helt opmærksom. Ja. Men nogen har haft en fest, kan jeg sige. Man kan måske lige få et view ud over omfanget af skaderne. Ja. Men sjovt har det åbenbart været, Martha. Kan du vinke? Martha? Hej hej. Ja, men vi må udmåle straffen, når mor kommer hjem. Hej hej.